Når man er færdig med at taste sine elementer ind, går man til Support for at angive understøtningerne. Jeg vælger knude nummer 1, som er faststemt understøttet, så derfor er den låst i X- og Y-retningen. Nul flytning. Så vælger jeg min knude nummer 5, som også er låst i X- og Y-retningen. Når jeg er færdig med det, så trykker jeg Next. Jeg har også mulighed for at lave en momentstiv understøtning, så er rotationen også 0.